Vil det sige, at statsministeren indtil for få dage siden har svævet i den, altså vildfarelse er det jo så, at politiet var til stede med øget bevogtning ved synagogen på Krystalgade umiddelbart efter terroranslaget på Krudttønden? Statsministeren? Ja, det er rigtigt. Jeg blev først i forbindelse med færdiggørelsen af den her evaluering opmærksom på, at de faktisk havde været der først 4 timer efter. Det er rigtigt. Ja, Lars Løkke Rasmussen. Så statsministeren svarer altså ja til spørgsmålet, som lød, at indtil for få dage siden, der svævede statsministeren den vildfarelse, at der blev etableret øjeblikkelig ekstra bevogtning ved synagogen. Statsministeren? Ja,